Wie abkehren? Hallo zusammen, willkommen zu diesem Video. Heute ist es mein erstes Gave-Haul. Ich bin keine Pige, so ich kalle es nicht Haul. Ich kalle es mein erstes Gave 2018. Og en af mine første skærer, det er simpelthen et kamerastativ, så hvis det står rigtig højt op lige nu, så er det altså fordi, det står på mit stativ. Så det er sgu ikke egentlig noget lige at gøre ved. Lad os bare komme i gang. Jeg har fået samlet den her. Du er guld værd. Det er det første jeg fik. Åh nej, det står på hovedet. Du er guld værd, står der i hvert fald. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men der står i hvert fald, du er guld værd. Undskyld, hvis der ikke lige er så godt lys, der er ikke taget stilling til. Det kommer jeg til at tage stilling til på et tidspunkt, men det er bare ikke lige nu, fordi nu har vi fået et kamerastativ, så... Det var den første. Så har jeg fået sådan en trøje. Sniff. Og nej. Ikke sniff. Altså... Du ved. Sniff. I kan se det. Faktisk meget fed trøje. Så det var fed nok, og så har jeg fået sådan... hvad hedder det nu? Fuck hedder det. Hoodies. Sådan en hættetrøje her. Jeg ved ikke, om I kan overhovedet se den. Hehehe. Ej, okay, det er måske lidt mærkeligt. Den her. Det er en hoodie. Hættetrøje. Kald det, hvad du vil. Og så... har jeg fået en sådan slags tæppe, hvor man kan have sine fødder i dem her. Det skal jeg til at bruge, når jeg streamer. Så det er sgu da egentlig meget fedt. Og underbukser. Det er sådan lidt lige meget, fordi jeg synes, det er sådan lidt lige meget. Og så har jeg fået sådan et ur her. Jeg ved ikke, om I ser det. Jeg har sådan noget på armen lige her. Det er mit ur. Det er... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg kan helt ærligt ikke huske, hvad det hedder. Nej. Lige meget. Men det kan i hvert fald... Jeg ved ikke, om I kan se det. Men det kan i hvert fald... I burde godt kunne ane det lige så stille nu. Jeg ved ikke, om I kan se det der. Så sådan lidt... Jeg skal lige have et kamera sådan sidde lidt tættere på, så man kan zoome lidt mere ud. Det er lige det bedste kamera, det her. Jeg må undskylde, hvis der er sådan nogle sorte kanter ude i siden. Det er sgu sådan lidt begynderagtigt for mig at optage sådan nogle videoer her. Så det er sgu lige en start. Mit kamerastativ, det tænker jeg ikke vil filme. Det skulle være sådan lidt, lidt mærkeligt. Men det er sådan set alle mine julegaver. Trøje, hoodie. Kop. Ej, jeg har fået et kort. Ja, kort nu er lige meget. Ja, men mit kamerastativ. Det er 125 cm. Og... Jeg kan ikke lige huske, hvor bredt det er. Må ikke, det er en 45 cm. I think so. Nå ja, den her tror jeg har jeg fået i første gave. Nu skulle jeg, de skulle rigtig... skulle rigtig fe. Og så så skal jeg sige, at hvis vi rammer de 1K subs inden vinterferien, så må I simpelthen bestemme, hvad det er, jeg skal lave. Og i den her video, og videoerne frem til vinterferien, nej, hedder det vinterferie? Det gør det vel. Det hedder vinterferie, gør det ikke? Jo, fordi vi har lige haft juleferie. Jo, det må være vinterferie, jo. Men så skal I simpelthen skrive ned i videoerne, hvad jeg kan lave til min 1K special. Det kunne nemlig være mega fedt, hvis I skrev... Ja, jeg ved det ikke. Det må gerne være et eller andet dumt, det må gerne være et eller andet fedt. Jeg ved det ikke. I don't know, man. Så ja, den her video blev nok ikke helt så lang, men håber I kunne lide den.
Og så skal jeg sige, at der snart kommer en gaming setup video, og jeg har givet mig en kast med at optage den her lige om lidt. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I gør så med. Husk at smide like og subscribe lige hernede. Og så skriv ned i kommentarerne, hvad vi skal lave til min 1K special, hvis vi engang rammer det. Det håber jeg, vi gør her i 2018. Men ja, skriv hvad det er, jeg skal lave. Så kan det jo være, at jeg laver det du har skrevet. Og det jeg laver, de kommentarer, der er skrevet med det. Altså hvis du... Eksempelvis... Ja. Min fugle lige larmer, jeg har nemlig fugle. Hvis nu eksempelvis der er en, der skriver... Spis en chili. Nu ved jeg, det er nok ikke det, jeg skal, vel? Men spis en chili. Det vil være et meget godt bud. Så hvis jeg nu tager den, så ham der har skrevet det, han kommer op på videoen til min 1K sub special. Så det er meget med at komme ned, og så skrive det her nedenunder, og så trykke subscribe og slå klokken til, fordi så har du notifikationer til, når jeg uploader en ny video. Så kan I have det rigtig godt. Hej! Jeg tror faktisk bare, jeg går op og slukker. Jeg tror ikke rigtigt, jeg kan... Nej, jeg kan ikke trykke det. Godt, ja. Vi ses i hvert fald.